Velkommen til Oscar Koldings videoguide om, hvordan man laver et gratis chatroom og sætter det i en gratis hjemmeside. Du starter med at åbne din webbrowser, og vi bruger Mozilla Firefox. Så går du ind på Mevo.com. Så går du under i undermenu og trykker Rooms. Så trykker du Create a Room. Ja, altså. Og så giver du selvfølgelig dit room et navn. Vi kalder det bare Oscar Kolding. Kolding også. Det er det, vi kalder det. Så vælger du størrelse. Vi siger bare large. Der kan du vælge et ikon. Der kan du vælge et lille ikon til venstre hjørne. Vi snupper vores bil. Yes. Og en masse farver, der er rød, orange, gul, grøn og ja. Vi holder os bare til sort. Yes. Så kan du gå ned i More Options. Og der kan du vælge et background image. Vi har ikke noget lige pt, så... Men du kan finde en på hjemmesiden. Du kan finde en på hjemmesiden, ja. Så kan du vælge... background color. Ja, det er selvfølgelig baggrunds... farve. Og bogstaver og hele måden. Bagefter så kan du tjekke om din chat virker ved at heroppe i offline og online. Det er sikkert. Og du kan se om dine smileys virker fint. Så trykker du next. Og her der har du din HTML-kode. Den skal du copy ved at trykke Ctrl+C. Bagefter så går du ind, så laver vi en gratis hjemmeside, eller page.tl. Og der trykker du register, eller register. Og der laver vi din hjemmeside, der hedder Kolding. Så skal du skrive din mailadresse, vores er oscarkolding@gmail.com. Det går 2 gange. Så skal du sende noget her. Skal lige til olie. Undskyld. Det skal bare være det samme. Det skal bare være det samme, vi er ikke så gode, så... Og her skal du password, og så klikker du her. Og så trykker du send publication. Vi har allerede lavet en, så vi logger bare ind. Vores hedder Minusly Page Triggers, og du trykker Edit Design. Herunder, der kan du vælge designs til, hvordan din hjemmeside skal se ud, hvis den er lige givet at komme. Det tror jeg godt, den hedder. Ja, sådan. Vi har flash på lige nu. Der er masser af forskellige. Der er også nogle til tøser her. Fantastisk, men vi holder os bare til. Så laver vi dagen i hovedet. Og så saver vi. Nej, det gør vi ikke. Nej, det gør vi ikke. Der gør vi den tekst, som vi fandt inde på Nibo. Den sætter vi ind her. Vi kan Ctrl V. Og så trykker vi save. Og der kommer en lille boks frem, og der trykker du på din hjemmeside. Der står den er gemt, og så klikker du bare på din hjemmeside. Og så kommer der en chatten frem her, så meget gerne. Den kommer her. Yes, det gør den også. Og du kan se, at der er skrevet ind. Også på, og der kommer jeg på. Og så kan vi skrive hej. Igen. Med smileys. Med smileys. Det hele er klar. Yes. Det var vores videoguide til, hvordan du lavede en chatroom og satte den ind i en gratis hjemmeside. Alt er gratis, så ja, det var det. Vi ses. See ya.